Her er en bærbar PC til en god pris, og her er en anden bærbar PC til samme pris. Kan du se forskellen? Den her er med 512 MB RAM, og den her er med 1024 MB RAM. Og hvad skal du så vælge? Ja, det kommer blandt andet an på, hvilken der støjer mindst, og så en milliard million andre ting. Men spørg os i Malin. Netop nu hos Malin. Toshiba Satellite med Intel Celeron M360 1,4 GHz. Med DVD-drev, CD-brænder, 256 MB DDR-RAM og 40 GB harddisk. Kun 4.999. Malin, en milliard million gode råd.